Alle går rundt og taler om energikrise, og det fik mig så til at overveje, om man ikke kunne udnytte noget af den store mængde spildenergi, der nu er for eksempel ved biler. I biler er der et meget, meget stort energitab. Cirka halvdelen af energien i en bil bliver brugt til fremdrift, og 40-50% det er varmetab i en bil. Så her er altså en kæmpe stor uudnyttet energiressource. Vores termoelektriske moduler de er bygget af metaller, og vi bruger fortrinsvis metallerne zink, antimon, magnesium og silicium. Det, der så gør os forskellige fra vores konkurrenter, det er, at vores materialer adskiller sig på 3 punkter. Dels så kan de klare en langt højere temperatur, dels er de meget mere effektive til at omforme varme til elektricitet, og dels er det metaller eller materialer, som er helt miljømæssigt neutrale. Modulerne de bliver jo så bygget ind i for eksempel i en bils udstødning. Vi har været i dialog med Insero gennem et par år, og nu er tiden så kommet til, at vi skulle have mere kapital ind i virksomheden for at kunne videreudvikle vores produkt og virksomhed. De tog så kontakt med Innovation MidtVest, og sammen har de så valgt at investere i vores virksomhed, sådan at vi bedre kan udvikle eller færdigudvikle vores produkt og få det på markedet.